Mit navn det er Thomas, og jeg er kaospilot, og vi står jo for Caminoen i år. Og vi sidder her midt på Brabrandsøen, lige ved Caminoen, hvor der kommer til at ske en hulens masse fede ting. I år der vil du kunne opleve DJ-sets, salsa-undervisning, strikklub, yoga-undervisning. Der vil være kunstinstallationer, der vil være chill-out lounges, skateramper. Der er noget for enhver smag. Vi vil jo rigtig gerne slutte af med et brag på Caminoen, så derfor så vil der også være en skaterampe med skaterchicks og et rigtig fedt DJ-sæt heroppe, som man kan opleve, inden man er ude til festivalpladsen. Det er virkelig for mig. I år der har Caminoen åbent fra 10.30 til 16.30 om fredagen og fra 12 til 17 lørdag og søndag. Så der synes jeg bare, at jeg skal komme ned og kigge forbi, så er vi der.